Jeg har altid været nysgerrig. Jeg tror på, at det er vigtigt at komme ud og se verden. Se, hvad der sker. Se, hvad andre gør. Hvad andre laver. De trends og tendenser sikrer, at jeg jo kommer ind i vores strategiske arbejde. Det handler om at være på forkant og være proaktiv. Vi skal jo ind og arbejde med mennesker, og når jeg lytter til vores kunder derude, finder jeg ud af, hvordan vi kan udfordre dem ude i deres køkkener, og hvordan vi kan være behjælpelige. Og det er jo der, hvor det har kæmpe betydning, at vi kan arbejde på tværs. Midt i alt det her, der har vi vores powerhouse, hvor vi samler alle vores kompetencer, og vi samler vores viden og vores faglighed til at kunne skabe innovation på tværs. Og det gør vi jo i hele den her designdrevede proces. Så sætter jeg mig ned, hvad skal det egentlig til af råvarer, og så skal jeg få det til at spille sammen. At udvikle et produkt, det er lidt at få et symfoniorkester til at fungere. Det er den der søgen efter det perfekte. Det skal være rigtig, rigtig nysgerrig. Hvad er det, der er på vej, og hvad er det, vi skal bruge til at udvikle den næste? Så når vi siger, at vi designer sammen, så gælder det både om, hvordan vi indhenter vores viden fra markedet, og hvordan vi bruger den viden til at udvikle løsninger. Det er jo ikke kun smag, det er også lige så meget tekstur og former. Der er rigtig mange ting, der skal spille sammen for, at det lykkes. Det synes jeg er fantastisk. At få at se, når det kommer ud at leve, når man lykkes med at udvikle et produkt. Det gør man helt højt. Og så kommer vi tilbage hertil, hvor at kunderne kan se, hvor meget mening det kan give for dem ude i køkkenerne. Det er det hele det handler om, at skabe løsninger, der gør en forskel. Og alt det her, det lykkes, når vi arbejder sammen, og vi designer sammen.